Så er det blevet torsdag 17. december. Velkommen til. Jeg har lige lavet en legal haul video på 10 minutter. Jeg har lige pakket ud. Købt for 197 kroner og fået proppet ind, så jeg fik købt alt muligt til resten af december måned. Frisk brød, ekstra smør, pålæg og sådan ting. Og ved du hvad, jeg købte her sådan en julestjerne her. Til 15 kroner, så jeg tænkte på at lige, den er stadig over helt varm. Det var simpelthen brændende varmt, da jeg fik den. Jeg tror stadig, den er sådan en smålun her. Så lad os lave en video. Lad os bruge en kakaomælk på det. Spis julestjerne her. Yes, 15 kroner. Ved du hvad, jeg skal bare spise den hele, det er min morgenmad og frokost. Det kan vi også, men vi plejer bare at spise halvdelen her. Lad os bare tage en kniv og komme i gang her. Og se, hvor langt vi når. Nu skal vi have en dejlig julestjerne her. Og skal jeg have også tætter. Julestjerne i telt. Jeg er stadig ved at lufte ud her. Det har vi luft ud her. Ja. Yeah. Den er ved at være 10 minutter 12. Men det er rigtig godt. Jeg kom lige ud og fik handlet for små 200 kroner. Jeg skal lige ryste den her. Og det vil jeg jo gerne bare videre. Jeg gider ikke. Jeg har ikke tid til. Jo, jeg har tid nok. Jeg gider bare ikke så meget, da jeg bare kører truck simulator. Klokken er snart 12. Yes. Danmark er vist ved at lukke ned igen nu. Men jeg har jo lukket, det er jo mange år siden, jeg har lukket her. Så for mig har du ikke, jeg har ikke nogen penge rigtig mere tilbage. Så for mig har der ikke rigtig nogen forskel, at alle butikker lukker. Jeg har alligevel ikke nogen penge til at handle for. Og selvfølgelig, supermarkedet skal selvfølgelig være åben. Men om resten af butikker og hele Danmark lukker, har ikke en stor betydning for mig der. Fordi jeg ikke har nogen penge alligevel, så jeg har fundet med tættet her. Og ja, der er så 0,6 liter i her. Og jeg fik købt frisk franskbrød også her. Frisk franskbrød her til 15 kroner. Har simpelthen oster og hønseslag og det hele. Og smør og sådan noget, mangler ikke noget. Lad os komme ind i teltet og smage på den der julestjerne. Nej, jeg havde et gammelt projekt med, at jeg skulle blive verdens rigeste virtuel trucker der. I American Truck Simulator, så skal jeg jo til at køre 1000 timer eller sådan noget. Min gamercomputer lukkede i nat, så nu skal jeg uploade. Det hedder 3 game video fra American Truck Simulator, jeg skal uploade igen. 120 GB. Og hvis min computer crasher, mens jeg kører igen nu, så skal jeg til at slette det upload. Det er fordi, jeg har sådan en monster-video på 90 GB. På næsten 12 timer. Det er sådan en video, der blokerer alt mit upload. Så er der en på 10-11 GB, og en på 25. Yes. Men nu skal vi rigtig have dejlig julemad her. Skål. Dejlig julestjerne her. Det er altså billigt, 15 kroner. Det kan man jo ikke engang købe på kaffe, tror jeg, i byen. Jo, det er så på sådan en hjemløs café, hvis du kan købe kaffe for en 5 stykker eller sådan noget. Den er lidt lun nede i bunden.
Men jeg sov sent igen i nat klokken over to. Trykker jeg 10 gange i morges på den, der slummer. Jeg vågner også stadig før klokken 9, men jeg kommer så ikke op. Men jeg vågner mere og mere, hver gang jeg trykker. Jeg trykker på vækkeuret. Men der er en uge nu til juleaften, tror jeg, det er 17. i dag, torsdag 17. Torsdag er det juleaften. Jeg har droppet julen i år igen, ja. Så det er der ikke meget ved, men sådan er det bare nu her. Så den smager rigtig dejligt, den her. Det er jo ja, det er flere år siden, jeg har købt sådan en her. Så det er jo mega billigt. 15 kroner for sådan en her. Det kan de altså ikke tjene mange penge på. Tjener de nok under 5 kroner på sådan en der? Der var kun 3 af dem her. Så hvordan man kan få en forretning til at rundt med og tjene sig lidt på deres varer. Det er så flot klaret, de der discount supermarked, de tjener altså næsten ingenting på deres varer der. Deres advance eller profit, det er meget lille på deres varer der. De sælger kæmpe store mængder. De har jo kæmpe udgifter til husleje, det er sådan noget 100.000 kroner om måneden eller sådan. Eller mere. Der kommer ved at være 12 nu. Jeg bare uploader det her video her, så vil jeg køre. Skal vi lige gemme resten her? Ja, vi gemmer altså, det er lige voldsomt at spise en hel en. Skal vi lige gemme resten, der lige sådan her? Yes. Det var godt. Så vil jeg hoppe ud af teltet igen her. Yes. Det var min julestjerne her. Jeg nærmest lavet en video på 10 minutter der. Lad os slukke og lukke her også. Men det har der for meget sjov ud af det telt her. Jeg er kommet med på en del video efterhånden af kniven her. Og papir og mit glas og alt muligt her. Lad os komme videre der. Yes, en uge til juleaften. Men jeg vil lige pakke det her ned her. Jeg vil lige gemme det til i eftermiddag. Jeg vil lægge det i en skraldepose. Og ja, har noget her. Der, har noget her. Yes. Åh, oh, kort. Yes. God jul.